Vi er igen i Arlindos lagerhal. Piberne her er fyldt med Tony. De skal flaskes til næste år. Og vi har spurgt ham, hvor gamle tønderne er. De er bare meget gamle. Den er ikke så brugende end tarm, jeg ved her. Du er da en gang. Jamen, den er ikke så. Vi fejler det samme, når vi fejler den her tur her.